Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Jamen hej og velkommen til. Så er vi ude at køre igen. 2025. Og der ikke kan finde ud af at holde bare lidt afstand. Så tager vi den stille og roligt, så der ikke sker noget. Og vores første dag i 2025, der havner vi ind i regnvejr. Det er dejligt. Og så plus alle de der mennesker, der bare overhaler konstant ind. Velkommen tilbage. Så når vi kommer hjem, så kan vi se på kameraet, hvor mange gange vi bliver overhalet. Fordi at vejen er våd. Og jeg har helt nye dæk på. Så de er jo ikke kørt helt til nu. Og så også det her med, at vi kører lidt ind i noget regnvejr. Indtil videre har det ikke været så slemt. Det har lige været igennem en lille by, og så er man kommet ud af det igen. Men det er også selvfølgelig træls. Men det snyder jo lidt, fordi det regner, og solen skinner. Og her der ser der tørt ud. Sådan er det. Motorcyklen skulle jo hjem til 2025. Jeg fik jo ikke hentet den i starten, som de fleste har gjort i år. Eller rigtig mange faktisk har gjort i år. Jeg har ikke rigtig haft tid til det, og så løb tiden fremme. Og så da jeg så måtte bestille tiden til at kunne hente det, så var det jo den her dag, der var den tidligste dag, jeg kunne hente det. For hvis vi først hentede motorcyklen i for eksempel bare næste uge, så skulle vi betale en måned mere for opbevaring. Og nu kan jeg ikke huske lige, hvad en måned mere er, men det har jeg sgu ikke så meget lyst til. Og så plus også, den skulle jo hjem for fanden. Vi skal ud og køre. Og det kan man kun på en måde, det er at have den derhjemme. Og så farligt er det sgu heller ikke at køre i regnvejr. Man smelter jo ikke, vel? Altså. Det kunne, hvis man spørger en af mine veninder, som ikke kører lige for tiden. Det kan være, hun kommer tilbage. Men hun synes selv altså, ikke bare fordi det regner i dag, men fordi det er stadig koldt, så vil hun sgu heller ikke køre. Hun skal jo både have 2-3 lag tøj på, plus skitøj, plus hvad det hedder, flyverdragter. Det er for sindssygt. Men det er sgu meget sjovt. Men det er sjovt, der regner nogle steder, det ikke regnede lige før. Det var da irriterende. Velkommen til Danmark. Men selvom vejret er lidt kedeligt i dag, og skifter faktisk rigtig meget i dag, så er det altså fedt at have motorcyklen tilbage. Men det er jo bare typisk, fordi i går der var det jo nydeligt vejr. Stort set hele dagen. Det var der faktisk hele dagen. Altså det var rigtig fint vejr hele dagen i går. Skal jeg jo ikke lyve, vel? Hele dagen i går var faktisk et rigtig fint vejr, og det var det de fleste steder. Så det var jo lidt ærgerligt, at man ikke kunne hente den i går, men de har jo ikke, YSR har ikke åbent om lørdagen.
en ballade med. Han kørte lidt ud. Og så fik han lige stænkej. Så må han tage det, som han vil. Den her vej er altid svær at se, om den er våd eller tør. Jeg vurderer 50-50. Men hvis I lige så med i dag, så skal I jo selvfølgelig have tak for at bare lige have set med på, at nu den hættet. Og så kommer den til at blive kørt rigtig meget.